Velkommen alle sammen til endnu en ny video. Inden den her video lige starter, så vil jeg bare lige hurtigt sige, at jeg har brugt ekstremt lang tid på at kode det her, som vi skal til at se i den her video her. Jeg har simpelthen lavet det hele fra bunden, og jeg vil i hvert fald sætte super meget pris på, at I har lyst til at smide et kæmpe like på videoen allerede nu. Jeg tror, jeg har brugt sådan 4-5 timer på at kode det i hvert fald. Og ja, jeg er rimelig dårlig til at kode. I behøver ikke blame mig. Der sidder sikkert alt muligt sådan script og plugin nørder og sådan noget derude og kigger med og bare blamer mig og siger, at jeg er dårlig. Og, ja, bare roligt. Det ved jeg godt i forvejen. Det behøver jeg ikke sige. Men ja, smid i hvert fald gerne lige et like på den her video her. Hvis I er ny på kanalen, så skynd jer lige at subscribe også. Det vil være super fedt at have med i hvert fald. Og hvis I ikke har set forrige video, så siger jeg altså i den video, at jeg begyndte at træne rigtig meget. Og jeg lægger altså rigtig mange ting op på Instagram lige i øjeblikket. Så hvis man har lyst til at følge lidt med i det hele, jeg siger ikke, man skal, men hvis man har lyst til det i hvert fald, så følg da gerne lige min Instagram. Den står lige på skærmen, hvis I har lyst til det i hvert fald. Det var rigtig mange, hvis I har lyst til det i hvert fald i indsætning. Ja, det er der jo ikke så meget ved. Men jeg tænker i hvert fald bare, at vi hopper ind i et opkald sammen med MC Kid Pro, og så går vi simpelthen i gang med den her video. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så sidder vi sammen med MC Kid Pro endnu en gang. Halløj med dig. Det er mig. Goddag. Ja, det ved vi godt. Subscriber. Ej, okay, det var du faktisk i forrige video. Det var du i en video for lidt tid siden. Så du kan ikke blive det igen. Så der er simpelthen en ny en, der skal blive dagens subscriber. Så hvis I gerne vil blive dagens subscriber, så kan man altså bare lige skynde sig ned og abonnere på kanalen og så skrive en kommentar eller noget sødt eller sådan noget. Så kan det være, at man kan blive dagens subscriber. I hvert fald dagens subscriber kommer altså lige op på skærmen her. Og stort tillykke til dig i hvert fald. Stort tillykke med at blive dagens subscriber. Og I ved jo godt, hvad man skal gøre, hvis man gerne vil blive det. Hvad hedder det? MC Pro, hvad laver du derude? Vi skal være inde i vores netherhus. Nå, okay. Er det vores? Ja, det her det er simpelthen vi er simpelthen flyttet ind i et netherhus, mig og MC Kid Pro. Og vi skal simpelthen noget spændende i dag. Vi skal simpelthen ud og mine quartz, fordi vi skal samle ind til vores samling i vores kister. Bliver det ikke bare mega mega spændende? Jo. Alright, hvad hedder det? Har du en pickaxe til os? Hvad? Hvad? Gurli! Hjælp! Jeg er blevet taget til fange! Hjælp! Hvad? Har du noget med det her at gøre, MC Kid Pro? Jeg har lige joinet. Hvad mener du? Ja, det er faktisk rigtigt nok, og du har ikke nogen okay, vi bliver så lige nødt til at hjælpe Gurli. Hvad i alverden sker der her? Hvad hedder det? Hvor tror du Gurli er henne? Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Nej, det er rigtigt nok. Jamen, så gik frem, ved ikke, hvad det går ud på. Hvad hedder det? Jeg tænker sådan lidt, at hvis vi skal redde Gurli, jeg gætter lidt på, at det er Gurli Gris. Det må være heroppe. Jeg tænker, vi skal op igennem den her portal her i hvert fald. Og så skal du se, hvad der er herinde, fordi du har ikke været inde på den anden side af den her portal endnu. Men det har jeg. Hvad hedder det? Jeg tænker lidt, ej, der må være sket et eller andet med Gurli, så vi bliver nødt til at lige undersøge, hvad det her det dog er for noget. Hvorfor kan jeg ikke nå sådan der? What? Alright. Hvad hedder det? Bum. Wow. Okay. Fedt nok. Hvad hedder det? Ja, der er i hvert fald monster over det hele. Og kan du se, hvad det er for nogle monster, det der MC Kid Pro? Det ligner hvad ligner det? Ja, Gurli And. Det er simpelthen Gurli Gris, som det er faktisk en Gurli Gris verden det her, som vi er inde i lige nu. Og vi skal faktisk lige hurtigt passe lidt på det her. Ja, jamen jeg ved det godt. Der er nemlig en kiste. Jeg så den lige før. Hvad står der på kisten? Her er mission. Hvad hedder det? Der er herre mange mobs over det hele. Skynd dig lige at tage missionen, hvis der er en mission. Hvad har vi ellers? Perfekt. Jeg skynder mig også lige at tage den. Okay, jeg dør. Oh my god. Okay. Dude, hvad var det, der stod inde i den der, missionbog? Havde du ikke fået sådan en missionbog? Ja. Ja. Jeg ved lidt allerede, hvad der står. Ja. Hvad står der? Skal vi, hvad gør du vi lige? Du holder dem væk. Okay, jeg holder dem væk. Du læser imens, okay? I er ankommet i Gurli Gris lyserøde verden. Den vrimler med Gurli Gris kopier. Men lad jer ikke narre den rigtige Gurli Gris og spærre inde i Gurli Gris templet, som gemmer sig i den anden ende af verden. Okay. Hendes celle bliver bevogtet af den mægtige hersker af dem alle. Alaska er hans navn. Deres mission er at besejre Alaska og befri Gurli Gris, så hun kan vende tilbage til sin familie. Held okay. Og lykke. Ja, hvorfor? Nå, du har fået poison for den witch der. Nå, sorry. Hvad hedder det? Vi skal simpelthen befri den rigtige Gurli Gris, men vi skal altså ikke lade os narre, fordi det her er altså nogle falske kopier. Så vi skal simpelthen finde, hvad var det, du sagde? Gurli Gris-templet? Eller hvad? Hvad? Skulle jeg også høre efter? Ja, du skulle faktisk høre efter. Du skulle ikke bare læse op. Og alle de her skeletter, de er gule. Jo, templet. Det er rigtigt. Ja, okay. Så vi skal simpelthen finde et Gurli Gris-tempel. Hvor tror du, den det er retning. Hvad? Ja. Nå ja, denne retning. Okay, pas lige på creepersen og alt det der. Oh my god. Alt er legit bare lyserødt og pink og alt sådan noget der. Okay. Der er bare monster over det hele jo. Okay, løber vi den rigtige vej lige nu, tror du? Det ved jeg ikke. Okay. Jeg tror, det må næsten være den rigtige vej. Der var i hvert fald et skilt. Og det er jo ikke fordi, at jeg selv har kodet. Nå. Hvad? Dude, der er en kiste her. Hvor er du henne? Nå, der er du. Hvad står der? Glemte vist at fortælle, at der er ret langt. Her, tag dem her. Hvad er det? Okay, det er speed potions. Ja, alright. Vi tager simpelthen nogle speed potions, og så spaner vi afsted. Alright, nice man. Så løber vi simpelthen bare. Pas lige på alle de mobs der. Hvad hedder det? Tror du, at ham der, hvad var det bossen hed? Det var Alaska, var det ikke? Jo, Alaska. Okay, så vi skal simpelthen fight en, der hedder Alaska. Ej, prøv at se de her små mini-gule griser.
Prøv at se endermændene. Oh my god. Ej, de er helt røde endermændene. Og creepersne, de er sådan lilla. Bum. Okay, okay. Oh, hvad? Jeg tror bare, vi skal løbe for alle de der mobs der. De, vi behøver nok ikke helt at fight dem. Tror du det? Nej. Nej, okay. Jeg tror bare, vi løber fra dem i hvert fald. Men prøv lige at overveje, hvor stor den her gule grisverden den er. Hvor tror du, at slottet er henne? Eller hvad var det? Det var et tempel. Hvor tror du, det er henne? Ej, prøv at se den der. Ej, den er sådan en underlig i hovedet. Griner den. Okay, jeg ved simpelthen ikke, hvor langt der er faktisk. Jeg kan faktisk ikke lige huske det. Hvad? Den var til dig, den der. Hvad var det, du kastede? Nå! Åh, vent. Hvor lang tid er det her, det var? Det var 35 sekunder mere. Okay. Jamen, tror du ikke snart, vi er der? Tror du ikke, vi må være ved at være... Jeg kan se noget, jeg kan se noget. Hvad? Hvad kan du se? Jeg kan se en masse lys. Vent. Hvad? Jeg skal putte det ikke derop. Jeg tror altså ikke, det er derop, er det det? En masse lys. Nej, det er ikke derop. Det er border. Jeg tror altså, at vi skal længere den anden vej. Jeg er ret sikker på, fordi at skiltet, det stod en lille smule skævt. Så jeg er ret sikker på... Ja, okay. Der ser ud til at være noget herovre. Okay, det ser rigtigt nok ud. MC Kid Pro, hvor er du hen? Der, du er lige du er lige bag mig. Okay, wow. Det er lige her. Alright. Hvad? Nå, jamen, jeg så det også lige før. Det er lige her. Okay, alright. Hvad hedder det? Hold da op. Der er også bare guld og alt muligt rundt om. Der er et banner deroppe, kan jeg se. Prøv der er to. Nu har jeg planen. Hvad er planen? Hvordan befrier vi gule gris? Jamen, hvordan passer lige på? Hvordan befrier vi gule gris? Vi lukker en masse creeper hen, og så bryder vi hende ud med at eksplodere hele væggen. Er det din plan, seriøst? Ja. Er det sådan, vi skal få gule gris ud? Jeg tror simpelthen ikke. Jeg tror altså, vi bliver nødt til at besejre Alaska, ellers så tager... Der er en vagt. Pas på. Jamen. Ja. Hvordan tror du, han slår os ihjel? Ah! Ej, jeg fik et chok. Okay, nok lige alle de her fake gullegriser. Vi kan altså ikke have sådan nogle fake gullegriser i vores verden. Det går altså ikke. Okay, der er også alle de her skeletter. Alright, tror du ikke bare, vi skal løbe over til vagten og sige hej? Nu gør jeg det. Jo. Jeg tager ind for holdet her. Du hallo! Hej! Hej! Nå nej, sorry. Okay. Hej, hallo! Hej! Han siger goddag. Hvad? Nå ja. Goddag, I kan hytten, venner. Porten har været låst i mange år, så I kan desværre ikke komme ind. Derover, det er også alt for farligt, venner. Okay. Hvis I kunne tænke jer at komme ind til Alaska, må I skaffe mig noget guld. Her, tag pickaxe. Okay, mand. Åh, vi har fået en pickaxe. Dude, vagtens hakke. Okay. Vi skal simpelthen skaffe noget guld. Du er allerede i gang. Okay, pas lige på. Ja, mand. Vi skal have 32 guld, simpelthen. Alright. Han skal ikke stå og være brændet, mand. Nej, det er selvfølgelig rigtigt nok. Hvor meget guld har du indtil videre? Nogle 20. Okay, jeg er nemlig også lige i gang med at skaffe noget guld. Hvad er jeg oppe på? Det er 22. Har du nok? Okay, ja. Ej, det her skelet her, det er super irriterende. Åh, okay. Hvad hedder det? Hvordan tror du, vi besejrer Alaska? Altså, det ved jeg ikke. Jeg er sådan lidt... jeg har 32 nu. Okay, bang! Jeg kommer. Lad være med at skyde mig. Stop! Undskyld. Stop, jeg fik en achievement. Det må man ikke. Fik du et achievement? Værsgo. Perfekt. Okay. Tak for det. I får brug for disse ting for at besejre Alaska. I får brug for disse ting for at besejre bedre Alaska. Svær. Bedre svær. Det Au, lad være. Og vi har også fået en bue. Og hvad har den? Den har Infinity. Nice. Og guldæbler. Og hvad har vi mere fået? Ikke mere, vel? Der er en hemmelig indgang. Hvad? Hvad? Der er en hemmelig indgang. Der er en hemmelig indgang på venstre side af slottet. Nå, okay. Så, der står også en mand derovre, tror jeg. Bang! Kan du læse, hvad han hedder? Bang! Der er bare alle de her gule gris monstre. Oh my god. Okay. Vi skal simpelthen lige over til en undslup. Okay, der er en undslæbet fange her. Okay, så han har sikkert siddet inde sammen med gule gris i flere år. Oh nej. Okay, sådan der. Der er godt nok mange mobs! Okay, hvad siger han? Her, tag den her seng. Det er farligt at kæmpe imod Alaska om natten. What? Har vi fået en seng? Passer mig på jorden for at gøre det til dag. Husk at subscribe til MC Kid Pro. Husk at like videoen, står der. Wow, ja, hvis I ikke har smidt et like på videoen endnu, så skynd jer lige at gøre det i hvert fald. Så kan det være, at der kommer flere af sådan nogle her slags videoer. Okay, så vi skal simpelthen, hvad står der? Placer mig på jorden for at gøre det til dag. Nå, der skete ikke rigtig noget. Tror ikke, det er meningen, der skal ske noget? Gud, tænk at det virkede held og lykke. Nå, det er Gud, der skriver det. Tænk at det virkede held og lykke. Wow, okay. Så Gud er simpelthen med os og skriver held og lykke, dreng. Nå, okay, griner. Hvad hedder det? Er du klar til at fighte mod Alaska? Hvor er Alaska henne? Hvor våger I at, træde ind i mit slot? Nu skal I dø! Jamen, er det gule gris, den? Det må være gule gris, det der. Hun er lidt større, jeg husker. Hvad står der? Gule gris bur OBS ikke lukket ud. Jamen, har du ikke googlet det der med, at gule gris er faktisk mega, mega høj, hvis man sammenligner med... Det er bossen der. Det er Alaska, det her. Alaska. Dude, hvorfor er der blazes herinde? Hvorfor? Nej, hvad sker der? De skal altså lige dø, ellers så kan vi jo ikke... Hvad lidt? Ej, dude, der er pillagers her også. Okay. Ja, du fokuserer på bossen, så kan jeg fokusere på dem her. Ellers skulle vi bytte om, eller jeg ved det ikke. Jeg tager bossen. Okay, tror du, han er stærk? Jeg nakker ham også her.
Oh. Skader han slet ikke noget? Nej. Au, au, au. Åh, nej, åh, nej. Okay, jeg tager de her blazes her, de gør nok irriterende. Og bum. Og... åh, nej. Okay, okay. Alaska, hvorfor er du så nederen, mand? Okay, kom nu. Vi har ham. Ja, hvor mange liv tror du, den har? Million. Ej, der er blazes over det hele. Tror den har en million? Ja. Ej, det skader meget, det her. Jeg tager lige et golden apple. Jeg bliver altså bare... ej, vi bliver altså nødt til at nakke de her blazes. Tror du ikke det? Det? Ja, jeg tror, vi bliver nødt til lige at nakke blazesene. Fordi dem. Der er godt... jo, jeg er i gang. Jeg er i gang. Hvor mange gange tror du cirka, du har slået Alaska indtil videre? Jo, nu skal du høre 127. Nej, jeg ved det ikke. Nå, okay. Nå, okay. Ja, det er godt, du tæller. Okay, okay. Sådan der. Nice. Okay, jeg kommer nu. Jeg nakker også Alaska nu. Kom så. Så mange du kan... hvad? Jamen. Oh, døden. Ja. Hvad? Den døde. Du, legit, hvorfor i alverden sker der ikke noget? Har vi ikke klaret den? Er det fordi vi skal befri Gurle Gris? Vent. Wow. Console teleport. Oh, I klarede den. I befriede Gurle Gris. Gurli, tak for hjælpen, dreng. Nu er jeg endelig fri. Gurli was shot by a skeleton. Dammit, jeg gider ikke mere. Ej, Gurle Gris rage quittet. Du, tror du vi er... what? Okay, så har vi jo klaret det. Vi befriede i hvert fald Gurle Gris. Og så kunne hun lukke... hænder op! Hvad? Du kan ikke bare sige... ja. Hvad mener du? Hvad mener du med hænderne op? Alaska, smut med dig, mand. Gør du? Nej, det kan du ikke. Nej. Kom ud over. Okay, jeg hopper ud over nu. Okay, okay, okay. Jeg ser lyset forsvinde fra mine øjne. Oh my god. Dude, jeg tror altså, der er vand hernede. Ja, man lander i vand. Prøv at hoppe ned. Ej, hallo, du kan ikke bare slå mig ihjel sådan der. Nå, okay. Men i hvert fald, så var det simpelthen alt for den her video. Hvis I gerne vil se mere af sådan noget her, så smider jeg gerne lige kæmpe stort fedt like på videoen. Og så er der selvfølgelig link til MSK1Pro ned i beskrivelsen. Yeah! Okay, det er der ikke alligevel. Jo, så slår du mig bare ihjel. Nå, i hvert fald, der er link til MSK1Pro ned i beskrivelsen. Og hvis I er nye på kanalen, så skynd jer lige at abonnere på kanalen, for det vil være mega, mega fedt. Og så går I heller ikke glip af nogle videoer i fremtiden. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i næste video eller på næste livestream. Hej, hej. Hej. Ja, fedt. Hej.